E-Superligaen har sin helt egen jubelkonge, så her får du de bedste jubelscener fra Albacia i denne sæson. Han havde blandt andet fået kikkerten frem. Der bliver kigget efter modstand. På anden pladsen finder vi en klassisk jubelscene fra spillet. Men den absolute vinder fik vi efter sejren over Brøndby. Meget kan man kalde denne sejrsgang. Vi navngiver den den udstrakte Rabat. Det er ikke altid, at den ellers gennemtænkt jubelscene går helt efter planen. Eksempelvis når man forsøger at efterligne Mbappé, men ender med at tabe controlleren og lade sin coach hænge. Og så er man også lige nødt til at koordinere, om der skal laves en knuckle eller en high five. Men den absolute vinder er et brud på E-Superligaens jubelregel nummer 1. Lad aldrig din marker hænge. Nej, Kølbæk, hvad sker der? Så ja, der røg ud af banen. Ej, hvor er det godt.